Så hvordan skal I, hvordan kan I så evaluere de her idéer på tværs af de her forskellige teknologier? Det som vi synes er rigtig vigtigt, det er, at I tænker mobil ind som noget, der er i sammenhæng med det, I ellers gør. Både digitalt, men også produktudviklingsmæssigt eller marketingsmæssigt. Det handler om at indtænke det her. I skal ikke køre det isoleret fra jeres andre aktiviteter. Så skal I huske, at hvis I vil have en rigtig return on investment, hvis I vil tjene pengene ind igen, så er I nødt til at tænke lidt mere langsigtet, fordi det kan godt være, at brugerne ikke har den udtalte brug i dag, men der er nogle first mover fordele, og der er en stærk stigende brug. Så det, I udvikler nu, det kommer formodentlig først i brug om en lille smule tid, og der vil billedet se lidt anderledes ud. Så I skal egentlig fokusere på de lidt længere, altså de mellemlange og lange investeringer. Så har vi det her med, at services skal bygges op omkring noget indhold, og skal bygges op omkring noget logik. Og det var den her mad på farten et godt eksempel på, at hele servicen sådan set var bygget op omkring mad på farten, konceptet, og ikke omkring en eller anden teknologi. Så hvad er så jeres forretning? Der er det vigtigt at sige, at hvis I sælger cykler for eksempel, så har I ikke succes, når I har 10.000 downloads af jeres cykelapp. Det er ikke det, det handler om for jer. Det handler selvfølgelig om, hvordan påvirker det cykelsalget. Fordi det er der, I skal måle jeres succes. Og det er I nødt til at måle. Der er mange, der i dag ikke måler det her. Men I er nødt til at finde en måde at få sat pengebeløb på de her ting. Og det får os igen til at understrege, at hvis I skal sammenligne, så er I nødt til at sætte KPI'er både på antal sms'er udsendt og antal downloads i en eller anden app store. I er nødt til at sige, at vi har regnet os frem til, på den ene eller den anden måde, at en download i en applikation er det samme som to sms'er sendt i værdi for os. Sådan I kan måle på, hvad er det egentlig, vi har mest succes med. Vi har selv brugt noget, som vi har kaldt Creuna Radar Profile, og det får til at lyde rigtig sexet. Men det er også et godt værktøj i forhold til at egentlig vurdere sine idéer ud fra nogle bestemte dimensioner. De dimensioner, det er strategi og mål, brugerværdi, kompleksitet og så noget, der er specifikt for jeres virksomhed. Derunder har vi så delt op i nogle forskellige kvalitative parametre, hvor vi egentlig forsøger at score dem. Det kunne være, hvor tung er integrationen til vores ERP-system. Den kan man så vælge at score, når man laver en SMS, når man vurderer en SMS-løsning, og når man vurderer en applikation, og på den måde så får man et spiderweb her, som man kan bruge til at sammenligne og egentlig også bruge som beslutningsgrundlag. Det der jo er det fine ved de her spiderwebs, det er, at de giver ikke et entydigt, vi skal bare vælge den her, for den scorer flest point i alt, men man skal ind og kigge på fordelingen af, hvordan vi scorer på de her forskellige dimensioner, og så træffer man sit valg ud fra det. Det er altså ikke en fuldstændig kvantitativ on-the-money afgørelse på, hvad det er for et koncept, vi skal gå videre med, men det er et rigtig godt beslutningsgrundlag, har vi oplevet. Så her er nogle eksempler på nogle KPI'er, hvad er det, I skal måle? Man kan måle sådan noget som unikke besøgende, registrerede brugere, selvfølgelig hvor mange produkter får vi skubbet, opgraderinger, hvor mange vælger dem, det siger noget omkring, hvor god en retention, altså hvor god en fastholdelse I har i jeres brugere, hvor mange downloads har vi af et eller andet, eller hvordan bliver vi rated i App Store'en. Og så selvfølgelig en masse omkring, hvad er det for nogle, hvor mange gode omtaler får vi. Men de her ting bliver selvfølgelig ikke noget værd, hvis I ikke finder en måde at få dem omsat i kroner og øre. Altså hvad har det faktisk af betydning for os, at vi har så og så mange downloads? Fordi der er garanteret nogen, der har fortalt jer om deres succes med en eller anden iPhone-applikation. Der er i hvert fald mange medier, som har været ude og fortælle jer omkring, hvordan der nu er en ny fantastisk applikation. Så sent som i går var Krak ud og fortælle, at de var blevet Europas bedste i applikation. Med en applikation, de har lavet til iPhone. Og det, man skal huske altid at spørge, det er, hvornår kommer så Android-applikationen? Fordi hvis det her det er en god forretningsmodel for dem at lave en iPhone-applikation, så vil de selvfølgelig også gerne ud på Android-platformen, hvor der alt andet lige i Danmark er flere brugere. Hvis de ikke vil det, så er det ikke sikkert, at de har ramt rigtigt med business casen i første omgang. Men det er dem forladt, fordi det er et nyt, det er et grønt marked, men det er samtidig også her, I har mulighed for at tage nogle af de her redskaber og tage nogle gode koncepter og lade inspirere til at komme op med jeres egne koncepter. Tak for i dag, og tak fordi I kom.